hans verden er kold. Fyldt med sne og is. Den strækker sig ud foran hende. Og rundt om hende. Den er stejl, ubarmhjertig og til tider ensom. En tænksom verden. En mørk verden. En verden, som hun definerer. Og som definerer hende. Men det er også en verden fyldt med fred og adrenalin. Hvor farten giver ro, og bekymringer forsvinder. En legende verden, hvor hun ubesværet kan bevæge sig. Fra bjergtop til bjergtop. En kold verden, fuld af sne og is.